Mit navn det er Daniel Sørensens, og som man nok har gættet, så er jeg i weekenden optræder jeg som drag queen på Eskimos bar. Hvordan forbereder du dig på en aften som kvinde? Jo, men altså som du kan se, så ligger jeg en make-up, og det er noget mændene de godt kan lide. Hvordan er det at have to identiteter? Jamen altså, det at have to identiteter, det gør vel egentlig, at man kan føle sig lidt fri i weekenden, fordi når man skal igen op på arbejde mandag, så skal man ikke til at så tænke på, hvad man laver i weekenden. Fordi det var jo ikke Daniel, men Beretning. Hvilke tanker gør du dig før showet? Jamen altså, jeg tænker der på med, hvordan det vil gå, og om der er nogen af mændene, der sådan lige pludselig begynder at ville prøve på noget. Det ved jeg ikke, man kan jo kun håbe. Har du ofte forventninger? Ja, altså man har da vel altid sådan visse forventninger om, at man måske sådan fik en lille sød fyr med hjem eller noget. Det er der sket et par gange eller to, vil jeg da sige, at jeg fik sådan en kæl med hjem. Men han var meget flink. Han var omtrent sådan samme alder som mig. Så du er ikke kun transseksuel, du er også, det påvirker også din seksualitet? Ja. Jeg er faktisk, jeg vil sige, at jeg er gået helt over til at blive homo. Hvor længe har du været trans? Det er vel nok snart sådan 15 år. Men du er jo 18. Jamen, det var sådan, at begge mine forældre faktisk hver sig selv er medlem af foreningen for bøsser og lesbiske. De er faktisk begge to homoseksuelle, så det er nærmest noget, der ligger i generne. Bliver du ofte hånet for at være trans? Jeg vil ikke sige hånet, fordi at mændene de kan faktisk godt lide mig, så har jeg indtrykket af. Hvor lang tid bruger du sådan på at forberede? Der går sådan cirka sådan 15-20 minutter med sminken, og så tøj, det er jo bare lige sådan nærmest at sige, og så er man jo i det. Så I'm your drama queen tonight. All my troubles are out of sight. When the lights are on, I will be your shining star.